Man skal have lidt ben i næsen, tror jeg, for at tage den uddannelse her. Man skal altså ture og få nogle år snuden en gang imellem. Men man skal også vide, at hvis man tør det, så venter der nogle rigtig, rigtig spændende udfordringer. Og jeg har ikke set mig tilbage, siden jeg søgte herind. Jeg vil gerne være leder, fordi jeg synes, at den relation imellem mennesker er rigtig, rigtig spændende. Og de gruppedynamikker, hvordan opstår de? Hvordan bliver en god gruppe dannet? Hvordan opstår der splid imellem folk? Hvad kan vi gøre for at redde det ud? Det synes jeg er super spændende. Og jeg synes, det er rigtig spændende at være med der, hvor beslutningerne bliver truffet. Jeg har altid godt kunne tænke mig en uddannelse, hvor man er en del af noget større, en del af en lidt større idé, og hvor man bliver fuldt til dørs på en eller anden måde, hvor der er særligt kammeratskab, og man får en bred uddannelse. Jeg har tidligere læst på Københavns Universitet og læst jura, og var faktisk rigtig glad for det, men jeg gik hele tiden med den her idé om, at jeg godt kunne tænke mig at søge ind i søværnet. Og jeg havde sendt en ansøgning afsted, og pludselig en dag, så kom der et brev om, at jeg var optaget. Så var jeg ikke i tvivl om, at jeg var nødt til at skifte spor. Og på jura var man meget sådan anonym på en eller anden måde. Det var nogle store hold, vi gik på. Lærerne kendte ikke vores navne, og der var slet ikke sådan det der incitament og engagement, som jeg rigtig godt kan lide. Og det er der i søværnet. Der er man nogle små hold og nogle meget små klasser, og man lærer hinanden at kende på virkelig godt og ondt. Og læreren, der er nærmest folk ansat til at se, hvordan folk klarer sig og følger op på det. Hvis der er en, der begynder at falde lidt af på den, så kommer der nogen og hjælper en. Det kan jeg rigtig godt lide. Og jeg kan godt lide en uddannelse, hvor uddannelsen forventer meget af eleverne, men vi kan til gengæld også forvente meget af dem. På selve lederuddannelsen, der er det meget sådan her typisk skole hver eneste dag. Det er ikke afbrudt af et sejladsforløb. Det er det på funktionsuddannelsen, som man tager først, hvor der er weekendsejladser for eksempel. Der er også, jeg kommer lige fra et navigationstogt, navetogt hedder det, hvor vi har været afsted i 2 til 3 måneder. Der er man på nogle kurser først, man får nogle radiokurser og nogle medicalkurser og alt muligt andet, og så kommer vi ud og sejler på de enheder, vi nu har ønsket. Jeg har sejlet fregat, jeg har sejlet på Grønland med inspektionskutter og sejlet i danske farvande. Man får virkelig lov til at snuse til det hele. Så de første år af uddannelsen er rigtig lækkert sat sammen på den måde, at man går lidt i skole. Og det er et hårdt komprimeret program, men så kommer man ud og sejler og får brugt noget af det, man har lært. Og det er virkelig der, man rykker, synes jeg. Fordi man får lov til at bruge det pensum, man nu har lært i alle mulige kontekster, man ikke havde regnet med. Og pludselig går det rigtig hurtigt. Det synes jeg er noget af det, der gør uddannelsen rigtig god. Efter at have taget lederuddannelsen på Søværnets Officerskole, så er jeg en helt anden leder, end jeg ville have været for et år siden, for eksempel. Det forstod jeg i den forstand, at jeg er blevet meget mere opmærksom på, hvordan medarbejderne opfatter min ledelse. Jeg er blevet meget mere fleksibel og meget mere åben for, at en beslutning ofte slet ikke ender med det, man faktisk havde regnet med, det ville være, og tingene slet ikke går så nemt, som man lige havde regnet med i første instans. Der kommer altid et eller andet, og der er altid nogen, der er utilfredse med den beslutning, der bliver truffet. Og jeg er blevet meget mere opmærksom på, at man skal involvere sine medarbejdere i den beslutning, der er truffet, og at folk ofte er meget mere forstående, når man involverer dem lidt i beslutningsprocessen.